Er du klar, eller hvad? Ja, det er fandme klar på. Jeg har ikke spillet Amogu siden januar, kan jeg se. Ja, men det er, jeg er mega ringe til det, så... Så... Oh, Amogras. Okay, jeg har hørt den der lyd i 100 år, den er bare blevet brugt i så mange andre kontekst. Den er bare blevet ødelagt, den lyd der. Du. Åh, ja. Kæft, der er fest i Electric, mand. Us. Hvorhen? Hvor er livet? Admin. Admin, jeg så Jax, der kom fra. Mig og Mark, vi har lige været oppe i... Jax er lige kommet ud fra Electric. Ja, mig og Mark, vi har lige været elektrisk. Hvem er det, der var på vej op elektrisk? Du er Andreas Hauge. Jeg gik ind i Electric samtidig med, at I kom ud, men jeg kom fra Communication. Jeg tager den hele vejen over fra højre side af. De der to, jeg gik forbi nede i bunden der, hvem var det? Det var... Jeg kom fra Electric. Det var mig. Jeg var inde i Electric med Markus. Jeg kan slet ikke spille, når folk har så mange mærkelige navne. Altså, I hedder ikke det samme som på Discord. Hvad fanden foregår der? Jamen, altså, jeg har sgu ingen idé. Jeg så ikke en skid. Jo, det er bare Skip, der... altså, okay, jeg er sådan halvvejs færdig i min taske eller sådan noget, så det... Jamen, 500, mand. GL boys. Det var grøn af sommeren, det der. Where? Hvad er det nu, det hedder? Det hedder... Det der helt nede i bunden. Det er nede ved... Communication? Nej, fra starten og så helt nede i bunden. Nå, storage. Ja, storage. Nu er lige ved siden af den der gaskan. Jeg tror ikke, det er mørkegrøn. Jeg så, om de løb væk. Der er stadig kun én død, så jeg snart fandt min tasks. Ja, det er sent. Jeg er enig. Jeg tror, vi vinder på tasks. Jeg ved ikke, hvad de der laver. Det er helt hårdløst. Altså, jeg er helt over... Jeg ved ikke, hvor. Det kunne være self-report. Når de ikke fatter, når der kun er én død, og de ikke fatter noget, så kan jeg godt forestille mig, at det er nogen, der er self-reportet. Jeg tror godt, det var Gunslay. Han krøjte ikke i position, der gjorde det. Han fakede, han gjorde ikke det. Lilla, den der vent. Er det... Hvad er med den? Ja, bror. Ja. Må man komme op af den, eller hvad? Jeg så Lilla... Jeg svæver Lilla, han fulgte efter mig. Man kan jo clean vent. Man kan jo gå ned og så rengøre den der. Vi står tre mand. Se, hvor vi lige skal skifte den og se, om der sker noget mere, eller hvad? Ja, det er vi. Hvad var det? Var det Lilla? Ja, det er Lilla. Okay, Jack, han er sås, fordi han spørger, er det Lilla for at spille dum? You feel me? Jeg kan bare ikke efter. Jeg holder øje med dig, mand. Erect and eject. Stole på Oli. Og blev sgu slice lige på 4 gode gutter. På alt! Sort, what lige på camps. Det ved jeg ikke, men var der ikke nogen lige at se dem på camps? Eller sådan... Ja, altså dræbt der var i selve security. Okay, så blev dræbt i security. Ja. Someone. Hvem er someone? Mig. Du er lige gået derhen. Du kom fra Medbay og gik til venstre ud. Ja. Hvor Willy var der også. Det er brun. Det er ikke mig. Altså, du er kommet ind imens de andre står på camera og ikke kan se noget, og nu er der et lig dødt. Nej, det er uheldig timing. Ja. Klar nu, de fucking tasks, mand. Jeg er bedst i din skrøn. Hvorfor stemmer han på sig selv? Er der ikke nogen, der lægger mærke til, at han stemmer på sig selv? Easy clap. Fuck, folk, de ringer til deres task, mand. Mega kill. Jeg skal nok lige tage mig sammen en gang. Var cams på, det så jeg slet ikke. Han ligger i højre side af kaptøjet. Jeg stod med... Jeg var seriøst i gang med download, mand. Oh my god. Jeg så sammen med Hauge og Fystik. Og der var ikke nogen af dem, der dræbte mig. De stod også bare og lavede task. Så det var i lower engine, og så elektrisk vi var. Du er et hjerte til dig, Markus. Hvad er Fystik? Han er død. Man. Han er død? Okay, Mark. Hvorfor skulle jeg da sige, at jeg har set Fystik, hvis jeg stod med Andreas? Altså, se, det er jo i datid, vil jeg godt lige hilse til. Okay, han stod. Jeg var oppe i hjørnet og lavede download. Jeg ved ikke, hvor han er. Hvor han stod henne? Jeg stod sammen med Andreas, og jeg så Fystik derinde. Han var ved Lower Indian før, og så stod jeg med Andreas i Electrical. Jeg snakker på alt det ikke af mig. Hvor han død han? Aner det ikke. Jeg ved det ikke. Hvem har reportet det? Ja. Det er Oli, hvor døde han? Nej, det er en anden en. Det er en helt anden person. Det er Arke, jeg har reportet. Nå, men altså,
jeg så ham nede ved Lower Engine, og jeg stod sammen med Andreas i Electrical, og jeg mener, han var på vej, men det kan godt være, han gik mod Storage. Okay, lad os bare skip. Jeg tror, det er Markus. Ja, jamen, det er godt. Jamen, så stem på mig, mand, hvis I gerne vil tabe, altså. Det styrer selv. Nej, det er selv. Kæmpe call. Bare stem på mig, hvis I gerne vil tabe. Omvendt psykologi. Så er der fandme et dramatisk møde, mand. Der er to der døde! Men jeg er lige gået med Willy. Tvinger, jeg gik med dig der til sidst, og hvad fanden var det ellers, vi gik med? Jo, Gengo. Var det PB Gaming, eller hvad? Nej, prøv lige, prøv lige, Alve, hvorfor kolder du? Hvorfor er der møde, mand? Ja, hvorfor er der møde? Blå ventede. Hvorhenne? Hvad? Så PB Gaming, eller hvad? Så jeg har ventet, eller hvad? Hvorhenne? Ja, ned i Lower Engine. Lower Engine. Der hopper du op, og så løber du til højre. Jeg var nede og lavede den der task nede i Low Engine. Hvis jeg vinden går op, så kommer du løbende ud, og så er din, så stopper du op ved mig, men så er din kill count, det er, fordi du har lige slået en eller anden ihjel. Og så løber jeg op og trykker på knappen. Det kan jeg godt tro på, fordi dørene til Low Engine var lukket, og jeg stod ude foran. Jeg stiller mig uenig i antagelsen. Okay. Det var bare gerne lige godt klart. Har du så nogle modbeviser? Så må vi bare holde øje med Albe, hvis det er sådan, det er ham. Jamen altså, jeg mener, du skal være advokat PB Gaming i hvert fald. Nej, nok ikke. Det var heller ikke lige min plan. Der spiller han godt nok sig selv ud fuldstændig. Man kan ikke engang fake den, altså. Det er jo fucking dumt, hvis han fucking... Holy shit. Det lå noget i storage, eller hvad for? Jeg sagde til, at det ikke var blå. Nu er der tre døde. Jeg sagde til, at det ikke var blå. Der er også tre imposters, ikke? Jo, der er tre. Men hvis det var blå, der er blevet våget ud. Ja, det er det, jeg siger. Fordi der er tre døde og tre imposters nu, og jeg sagde til, at blå, det ikke var ham. Okay, men jeg tænker bare sådan, det er lidt mærkeligt, fordi ham der, den anden pink, han var så sikker på, at det var blå. Men nu er der tre døde, det betyder, at der er jo tre imposters. Så i min bog, så har ham der Albi lovet før. You feel me? Nu så, er der... Det kan jo kun minde, det er ham. Der blev dræbt tre, jo. Ja, men en kan nemt have dræbt to. Okay, ja, var den så lang tid? Den var ret lang. Ja, det tror jeg godt, vi kunne nå. Okay, det så var det også nød og nippe. Det må jeg indrømme. Jeg har lavet tas. Jeg tror at kun no cap, jeg mangler tre tas, så er færdig. Og jeg kan huske, hvor det er. Det er den der over ved, hvad hedder den helt venstre? Sådan et rum i venstre. Den lange. I midten. React, eller hvad? Ja, jeg ved, jeg skal den der, så mener jeg den der nede i sådan en nede under, helt nede i højre hjørne, jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg har ikke spillet Among Us før, men jeg kan huske det, fordi jeg kigger altid på min map. Ja, jeg så hvid løb ved en eller anden tidspunkt, jeg stepper. Men, ja. Hvad? Det er ikke hvid. Nej, det var han er lige blevet, det er fucking pink, jeg vidste. Så dum, kunne du. Pink. Det er ikke hvid. Ej, hvor er dum. Han er jo lige blevet hardklæret, mand. Ikke pink. Jeg har lige klæret, hvad laver I? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er hovedløst, det der. Altså, hvem er det, der laver fucking sabotage i starten af gamet, mand? Fuck, jeg vidste. Hvem havde troet mig, Jack, der er, hvis du kunne blive det spil? Fucking ja, tak, mand. Jeg bliver stændt ud af.